some people are just stupid. They're buying far too much. Supermarket shelves across the UK have been emptied by those stocking up on hand gels, toilet paper and tinned food in preparation for the coronavirus. Today, Sainsbury's said it's limiting shoppers to 3 of any grocery product. That's reduced to 2 for in-demand items such as toilet roll, soap and UHT milk. Tomorrow, the first hour of trade in 608 Sainsbury's supermarkets is reserved for elderly and vulnerable shoppers. And from today, Asda said all food, toiletry and cleaning products will be restricted to 3 items per customer. Jeg faktisk nu skal ud og shoppe, og jeg tænker for jer, der ikke er i England, fordi det er I flest nok ikke, I er nok i Danmark, så tænker jeg, vil lige se, vise jer, hvordan det ser ud i England. Det ser nok ud ligesom i Danmark, men det kan I fortælle mig. Jeg har ikke været i Danmark, så I må se. Jeg har også selvfølgelig min maske på, og jeg har den her med, og handsker med, når jeg kommer ind i butikken. Og så har jeg mit største problem, som er mine briller, som hele tiden glider ned, så jeg skal virkelig passe på, at jeg kommer ind, at jeg ikke hele tiden piller mig ansigtet for at få dem på plads. Men lad os se på det. Ja. Tut nu! Første udfordring er elevatoren. Kommer anden udfordring. Tredje udfordring. Oh, I can't. Forget it. No. Ah. Tredje udfordring. Sådan der. Det er ret, jeg har lavet mine briller, ikke? Men altså, jeg har ikke brændt noget, men alligevel, hvad måske har jeg. Har man noget. Men det fucking lækkert vejr. Virkelig lækkert. Og helt øde. Det er også i Danmark, ikke? Tænker jeg. Der er nok lidt det samme i virkeligheden. Så måske vi kan noget røvsyg video. Okay. Jeg troede, jeg kunne gøre det med vaske her. Her kan jeg ikke. For det første, så dukker den mine briller. Og for det andet, så er det ubehageligt. Jeg tror, jeg rører mere ved mit ansigt, efter jeg har masken på, end når jeg ikke har masken på, fordi jeg helt skal rette den. Så lad os glemme den maske. Og lad os komme videre. Jeg elsker Southampton. A woman in her 70s has become the first person with coronavirus to die in the UK. COVID-19 can be characterized as a pandemic. We are approaching that steep curve when the rate of infection will go up very rapidly. The coronavirus is the biggest threat this country has faced for decades. That is why people will only be allowed to leave their home for shopping, one form of exercise a day, any medical need, and travelling to and from work, but only where this is absolutely necessary and cannot be done from home. That's all. Den er 8 om morgenen, og der er allerede kø for en lidt, så jeg er åbenbart for sen på den. Men who can blame them? De har bare tænkt det samme som mig. Hvis jeg kommer rigtig tidligt, så er der ikke så mange glæder. De har jo, de lukker ikke nok, de lukker ikke folk ind. Det er jo kun bestemt, at tage folk ind ad gangen. Okay, det her det er, har jeg ikke tålmodig tid, så jeg... Fuck. Corona. Så er det bare. Okay, lad os gå ikke herfra. Jeg har ikke overskud til at vente på den her kø her. Vi får nok ikke alt, hvad vi havde. Jeg får nok ikke alt, hvad jeg havde planlagt, jeg ville få, fordi at køen her også er min lang i Astrid. Så det hjælper ikke noget at skifte sted. Men sådan er det jo.
Vi må se, hvad vi kan få, og se, hvad vi kan finde, og så bare tage det. Vi har lavet sådan smarte markeringer på jorden, så alle folk er 1 meter fra hinanden. I kan se, de lader de ældre komme op foran. Det er super fedt. Godt gået, England. Jeg kom ind, det er dejligt. Jeg fik købt noget køkkenrulle. Jeg var ret heldig, jeg kunne få det. Tølpapir, hvis det er Danmark, så det er der ikke noget af. Og så, man kan se bag mig, så hamster folk stadig her i England. Jeg synes, jeg kan se i Danmark, der hamstede lige kun lige den første uge. Og så gør det ikke mere. Godt for jer. Og jeg kan se, hvordan de rengør alt. Det er lækkert. De gør virkelig noget af det nu, synes jeg. I forhold til, hvad de gjorde i starten, hvor de bare stadig tog i byen og alt muligt. Nu det er det taget seriøst. Der er også mange dødsfald i England. Jeg tror, her i Southampton er der 28 smittede indtil videre. You must stay at home.